gaat er samen aan winkelen naar Wiljo. En daar is weer een nieuwe rompax. Og I skal høre så en brummerudbar, grunden til det bare min base, for det er virkelig varmt i dag. Men som nok kan jeg se, er det sådan en slags ø. Men der er jo vand rundt om, så jeg tror, at vandet stiger, og man skal prøve på at overleve. Agtigt. Jeg ved det ikke, jeg gætter bare. Så jeg skal prøve at se, om det er det, man skal. Nu skal jeg finde på at overleve, fordi der er vand rundt om, og man må ikke dø. Jeg tror også, det regner med vand. Altså, det bare regner, så burde man ikke kunne ramme det. Kan jeg komme op afsted? Nej, det jeg så ikke af den. Åh oh, nej. Nu kommer vand snart. No! Jeg vil ikke dø. Man kan... Stiger det? Det ved jeg ikke. Okay, jeg kan ikke forstå, hvad det går på. Hvad vil jeg se om lidt? Og det der træ brænder. Og jeg tror, der sker forskellige ting. I min banevifør, der begyndte at regne det. Måske derfor. Der sker forskellige ting, og så kan man overleve på den måde. Okay. Så det er som en lidt anden spin. Bare det her, det er bare lidt bedre. Det er bare gået i ringen. Men jeg håber, I har haft en god skoledag til jer, der i skolen. Det tror mange startede skolen igen, og mig omringet. Jeg kan ikke hoppe derovre, kan jeg? Åh nej, jeg er fanget. No, jeg vil ikke dø. Jeg har ikke jeg støtte. Nu jeg kan svømme. Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne svømme i vandet. Åh nej, jeg vil op. Help me. Åh nej, jeg er død. Ja, nej. Yes, det kunne man ikke tåle. Det er også en sindssygt der spøn. Det var lige plads, det var så jeg kunne spise det, hvad det gik ud på, men det var det, hvad jeg går ud på. Så nu er det en vore. Så jeg vil have tilbage, når vi starter. Okay. Om 1 minut. Så starter det. Ja, men nej, det er færdigt. Ja, og dem der er overhovedet, der er færdige. Ligesom. Se, nu går de tilbage til andre. Men som sagt, som jeg sagde før, jeg prøver at have en god skole en dag. Og jeg tror, mange af jer derude har også særligt i skolen. Det er jo færre, jeg bruger fredag. Eller i hvert fald for mig, at når nogen, der får færre i tiden, eller når før. Nej, før. Nej, efter. Det ved jeg ikke. Men jeg bruger færre på fredag. Men der er også mange af jer, der gør. Så hvor på jeg har haft en god dag. Og I glæder jer til ferie. Og det gør jeg især, fordi vi skal samme hos i næste uge. Det skal man have masser af videoer ind og i videoer. Ugen efter, det skal nok snakke om på fredag. Sikkert er det. Så skal vi se, hvad det går ud på den her vand. Kiki Ayant. Kiki Ayant. Så. Jeg ved, hvad der kommer. Okay, der kommer sådan nogle der. Jeg ved ikke, hvad det er, men de har sådan nogle kanon til. Og når det kommer ned fra himlen, så skal jeg så rigtigt. Åh nej. Jeg vil ikke derned. Ej, ej, dumt. Jeg vil ikke være hjemme og komme op. Åh, ja. Der er hændig. Ja, det er sådan en masse dår. Anden masse. Du har det. Okay, jeg siger det. Gange til at være der. Det ved jeg godt med. Så er der nogen, der bader nede derhjemme. Der er faren en. Nogen ikke at øge, kan jeg se. Fint med dig. Når jeg prøver, at I kan give det her sådan en Roblox video. Jeg ved godt, at jeg var meget bandet på min kanal. Både jeg var Minecraft, Roblox og snakke og... Yes. Men det er godt, at I har givet forskelligt, og så er det lidt anderledes. Og så er jeg også andre kanaler, som kanaler jeg bruger mest er en. Så har jeg den her kanal, så er jeg en dansekanal, som jeg går op og uploader så dybt på. Men ja, nogle gange når jeg just uploader jeg på den. Så det gør jeg faktisk på fredag, uploader jeg der jeg en. Så har jeg en Sack MC fan kanal. Og så har min søster en kanal, der var en der.
Så der er ingen til alle sammen ned i beskrivelsen, så I kan subscribe til den dernede. Det vil gøre mig rigtig glad. Oh, vandt jeg? Jeg er den eneste. Seriøst? Så vil jeg se om I er en sekunde. Okay, der er også en der. Okay, nu går det stoppet. Okay, jeg vidste ikke, vi kan bære det. Vi kan bære det. Okay. Jeg tror, jeg får en vandt. Jubi! Så er vi bare to tilbage. Som I kan se heroppe, så er jeg på en sejgang, og I er på et. Så meget er jeg heller ikke spændende. Kan vi bare fire tilbage? Okay, fedt. Så nu har jeg fået en til, så nu har jeg fået en fire gange. Og I er på to faktisk også. Og I er på op. Sejt. Så jeg kan godt se, at jeg ikke er spændende, jeg spænder ret meget. Men jeg er spændt en gang, jeg tror, at min fætter, der viste mig det. Og det her, det var en et, han er kommet op i. Nu kunne vi spænde det sammen med mig, min fætter kunne sige. Så tror jeg, var en gang, jeg spændte det. Så tænkte jeg, ofte er jeg sådan i min spænde, som jeg spændte før. Så tænkte jeg, det kunne sige spænde nu, det kunne jeg ikke prøve igen. Så nu spænder vi det. Jeg ved ikke, hvorfor der er yde på. Det må jeg bare kære, at de var nækker så høj af forbox. Her er der en masse hule, som kommer op i. Altså hvis der er noget i vandstilen, så det ved jeg ikke om det er. Så kan jeg se. Okay, det er det der sejt. Fedt, og der er mørkt herinde. Åh, oh, nej. Og det skal være mørkt. Det kan jeg ikke sende sig noget. Oh my god. Jeg kunne bare hende op i toppen her. Mig der ønsker en røde mørkt, som sagt. Det er dårlig idé at gå derop, for jeg kan godt mærke, at jeg er død. Er jeg ikke død? Er jeg død? Jeg må komme fri. Jeg er ikke død, pyre. Det er tæt på. Nej, jeg må hjæve, og jeg er blevet scannet. Jeg må hjæve. Hvorfor er jeg rundt? Der er 1 minut. Her er 1 minut. Jeg tror, det er regn og tornado. Fedt. Det er 2 ting, jeg gerne vil have. Ej, jeg ved ikke, jeg var bare så. Og det er ret mørkt. Det er ret irriterende, det er mørkt. Det er en dyt. Nu døder jeg. Fedt. Jo, det var tæt på, tror jeg. Ja. Okay, jeg vender tilbage. Og det andre er færdige. Nu starter vi. 3, 2, 1. Kom, se om det er en, vi kan vinde igen på den. Så venlig. Jeg synes egentlig, at den samme. Hvad kan jeg have den her? Ja, det er bare den her. Ej, så er der noget, så tror jeg. Men jeg redder mig, den her før. Men jeg skal og se. Uden kage, åh oh, nej. Kan I se på bandet, der er uden kage. Okay. Jeg ved, hvor den kommer hen. Hvor er det min kring henne? Jeg kan ikke se. Ja. Så var det bare fra himlen, men min kring se. Ja. Ej, seriøst. Jeg var jo ikke klar over, hvor det kom fra. Var det øl, der var en kring, eller hvad? Kom bare imod mig og følte bare, som det kunne gik over mig. Nå, og så lige vente igen. Altså. Så. I gør på dig igen. Hver runde, tror jeg. Men jeg ved, så kan man nok op på 15 minutter højst. Måske kortere, fordi der er så korte runder, hvis jeg bare ved, at det er dårligt. Håber jeg ikke. Så er den her ø, der ender vi har for. Åh oh, nej, det der. Ej, nu tomater mig igen. Og jeg har ikke engang gennemstået noget, men det var også en dårlig idé. Men det meste til at det er mørkt. Og I kan ikke se en dyt.
Så nu er bare på på øjne. Det er dumme. Nej. Det er ikke fordi jeg kan se. Trap nu. Ah, det er op, tak. Nu er jeg hjemme, der er lys. Trap nu, står jeg herinde. Det ved jeg ikke, om du tør. Der er lys. Kom nu, kom herinde. Ja, gå. Gå, gik. Bajs. Kan jeg komme ind her, mig? Kan du kende? Nice. Det vil jeg ikke. Så nærmer jeg bare her. Det er man en god idé. Hvor er den der til? Så jeg har prøvet på at blive noget ned. Og den der var. Kan jeg godt nå på før sekunder. Tror jeg. Så vi hen ved. Åh nej, den kommer nærmere. Åh nej! Help me! Vi går herind sammen med drengene. Okay, det er en dårlig idé. Fedt. Ja, jeg tror ikke i overhjulet. Og når hvad hedder det? Det er så... Så vi kan tage måske sidste runde. Men prøv at gå op, men du også dør den samme før. Det er ikke sidste, men de er i vinder. Så får jeg den sidste. Så. Den her tror jeg ikke, vi har prøvet. Men. Den ser også lidt større ud, men sværere. Fordi man skal hoppe. Yes. Så er det en ny en, den her rundt. Se der, parkour. Parkour, parkour, parkour. Den står. Ja, det var nemt. Okay, det var også sådan en kort at hoppe, så. Åh oh, nej. Det er igen noget med skib. Åh oh, no. Der er skibe. Det er skyde efter os. Åh oh, no. Åh oh, no. Hvad gør det? Nej, det her tør jeg simpelthen ikke. Ah, det skyder efter os. Det er kanoner. Åh oh, nej, jeg vil ikke dø af en kanon. Åh, oh, og det venter ting. Det er bare svært. Det her er bare ret svært. Åh, oh, men kæft. Det her bliver nærmest umuligt til at hoppe over. Nej, jeg dør nu. Ja, så hop, hop, hop så. Hop så. Tak. Hej, der er dig, du står bare stille med. Jeg kommer op her først, du. Tak. Uden at berømme den dog kåre. Nej, jeg må ikke dø. Ikke dø. Jeg er først og kommer tilbage, så jeg skal ikke dø nu. Jeg vil gerne lige over i hus. Tag det så kommer til, så er I søde. Kæmpe, ikke os? Ikke os. Ikke os er ikke kommet. Bebe. Åh nej. Det er ramt. En gang. Ja. 15 sekunder. Vi kan ikke godt køre det her. Kom så. Åh, pyv. Du er tæt på, så er det. Du er lige ved siden af mit ansigt. 5 sekunder. 3, 2, 1. Ja! Jeg ved ikke, hvad det er betyder. Det er sidste runde. Så jeg sidder ind, når vi lige... Ja. Så jeg vil sige tak for at smage og kode til den her video, så man kan lide like, hvis man ønsker Soulbox-videoer og gå i hjælp af den her til. Og andre sådan gaming-videoer på Wikidag, som jeg også laver normale videoer. Men... Ja, jeg synes, det var, at vi bliver spændt noget andet, end bare at sidde og snakke. Når filmen ender nogen sten, så det er lidt hurtigere at bare sætte det computeren og optage. Som det også er svært at finde på, det er spændende så spændende, men jeg synes også, det er meget hyggeligt, for jeg går og skal op i sådan noget gaming her, og jeg ser det tit selv. Så jeg er ikke ser altså gaming, som jeg gjorde det i lang tid snart omkring. Og hvis så meget lytter om, hvis nogen spørger, at jeg der spørger, at vi kan spille nogle andre spil, så vil jeg desværre sige nej, fordi nej, jeg spiller kun Minecraft og Roblox. Men så er det et spil.
Men nu skal jeg sidde med en skopæl og snakke på sin elskede hold. De bedste at fylde nogensinde. Og hun skal passe på hinanden og alt det. Vi ses på fredag, hvor jeg snakker om, jeg skal i sommerhus. Og hvor jeg har fået ferie. Jeg kan ikke klæde op på den her. Nu sidder jeg færdig der. Men jeg skal holde, vi ses. Hej hej. Hej hej. Hej hej.